Hej. Vi har først med nogle ting. Den her Fanta med ting Fanta til. Og de her mochis med kokossemle. Ej. Og der står på pakken her, at der skal være 8 i alt, men de har så givet os en på meget. Der er 9, så vi tænker egentlig bare, at vi deler den. Vi kan køre på det. Nej, du prøver den her først. Den lugter også sprit. Du kan lade være med at reagere. Mm-hmm. Der er brus i. Og det smager mærkeligt. Det smager godt, faktisk. Hvad? Så det er mochis. Det smager fint. Okay, riv. Ad, føles mærkeligt. Ad. 3, 2. De smager mel. Eller det. Men de smager ikke dårligt. Og jeg vil gerne have en. Den er lidt melet. Jeg føler godt, det kunne være lidt mere kokos. Har vi ikke lige set den? Jo. Vi sidder inde i brun trilleri. Vi skal i biografen. Jeg kan godt lide det der inde i. Ja. Ej, det kokos der inde i. Stykker. Men jeg føler, at det her udenpå, det er lidt for meget. Ja, men det var vores lille taste test. Hej. Det er hvad der kommer ind til senere. I don't know. Ja.